Mit navn er Sjøkken. Jeg er 21 år. Arbejder som salgschef hos Provision Media på vores hovedkontor i Odense. Det er fedt at arbejde hos Provision Media, fordi vi er en virksomhed med fuld gas og masser af vækst. Leverer man nogle fede resultater, og brænder man for det her, så har man også mulighed for at få en rigtig fed karriere hos os. Hos Provision Media, der har du mulighed for at udvikle dig og stige graderne. Du har mulighed for at starte som sælger, og så er du klar, at leverer du fede resultater, og udvikler du dig også, så kan du blive teamleder, du kan gå hen og blive salgschef, du kan endda gå hen og blive partner. Så alt der egentlig åbner dig op til en selv. Hos Provision Media, der tager vi imod alle, så længe de bare er udadvendte, smilende, glade og selvfølgelig konkurrencemennesker, der ønsker at udvikle sig. Så erfaring betyder slet ikke noget hos os. Hos Provision Media, der giver vi en fast grundløn til vores folk. Derudover der har vi selvfølgelig en masse fede bonusser og andre tiltag, så folk hele tiden kan stige. Der er ikke rigtig noget loft hos os. Så brænder du for det, kæmper du igennem og gør det, der skal til, jamen så får du saftsus med også det, du fortjener. Så hvis det her bliver interessant, så send mig en ansøgning.